noget. Velkommen til noget random Minecraft. Du kan ikke spille en chance, før du finder det. Birger, get up anyone. Vi har nogle bungee jump kører dansen her. Nå, yes. Hvor er I henne? Vi er lige oppe i trappen. Vi er i gang med en ny idé. Vi har fundet på noget spændende. Det er jo snart jul, så mig og Birk, vil du sige det, Birk? Jamen altså, jeg så jo, at det kunne lade sig gøre at hænge dyr. Og så tænkte jeg, hey, julekugler, ikke? Og så bygger vi et juletræ ude i ørken, og så hænger skal vi det på. Skal vi kende lave det som en juleserie på Gaspen Gaming? Ej, skider med det. Ja, det bliver nå, en kombineret juleting, ikke? Nå, det er bare tidligt, ikke? Altså, der er ikke november. Nå, det ligger bare idéen, ja, jeg bare tager det sjovt. Nå, ja, fed idé, kan vi bare gøre noget helt andet? Skal vi bare lade være, altså bare lade være. Nå, vi ikke tæt set til det kør der. Var det ikke noget med, at man kunne få dem til at hygge sig lidt, imens de hopper rundt der? Ja, jamen sagtens. Jeg døde og grinede. Det var totalt ærgerligt, vi ikke lige filmede det. Ja, det var, jeg ved ikke, jeg henter lige min weed. Det var der ikke lige tid til på det tidspunkt, ikke? Men jo, det ser helt sikkert ud. 2 sekunder, giv mig lige 2 sekunder. Der er en af dem, der er lidt mere på drugs end de andre, altså det er bare sådan. Den svinger os rundt, der er muligt at se hardcore. Party, disco. Den er ikke på drugs. Jeg kommer her med weeden. Jeps, er I klar? Ja, du skal se det derovrefra, Betty. Det er det bedste vinkel. Altså, prøv at se deres hoveder nu. Bare sådan, så begynder de at kigge på hinanden sådan der. Ja, it's yes! Der er lige noget XP der. Nå, vi har jo vores hest og vores æsel her. Og de skal også knæppe. Og det er fordi, at Birk fik jo ikke noget dyr jo, så han får et muldyr. Og der skal hun så bruge golden carrots til at få dem til at knæppe. Er det sådan, det var? Ja. Åh, for helvede. Du skal lige Er du klar? Er du klar? Hvad sker der? Yes! Muldyr, og den skal så bare have sukker, indtil den bliver stor. Bare give en masse sukker, Benny. Jeg skal lige skibinde den fast. Hallo, det er mig, der skal gøre det. Det er mit muldyr. Har du bundet den fast? Yes. Wow. Oh, så har jeg bundet en ko fast, eller hvad? Og så er det, man kunne kiste på den, eller hvad? Ja, der kan være total sadel på det hele, mand. Vi har ikke nogen, har vi nogen ekstra sadler? Jeg har lige sadel på, ikke? Nå, har du givet en sadel på? Kan, så skrive, kan man så også putte kister på den, eller hvad? Fuck, den er fast, mand! Wow, det går da! Ja, de er rimelig hurtige. Kan man også putte kister på den, eller hvad? Hvorfor kan jeg ikke komme igennem mere? Shift en enkelt gang, så hopper du af. Nå, det er fordi, du er for fed, tror jeg. Kan man ikke give den kist på? Jeg ved det ikke. Er den helt stor? Er den vokset helt op, den der? Jeg ser sådan ud. Så var der en interface og sådan noget, det var der ikke med hesten. Når du bare kigger på den. Nå, okay, på den måde. Jeg kan ikke se noget med nogen kiste. Vi kan se vores tårn, det er jo ikke helt færdigt endnu. Jeg ved ikke lige, hvad... Ja, den stejler bare. Det var bare ikke det. Nej, du ødelægger farmen, Birk. Ja, der er Nej, det er sådan en fantastisk idé at give mig noget dyr, altså. Prøv at se, du skal dø, mand. Du skal dø, ja. Du er da ikke stille. Jeg kan ikke så lige lufte koen, altså. Jeg er helt op at køre på drugs, altså. Get up, man. Jeg kan gå og fælde træer, mens man har den der ko efter sig, som sådan, prøv at se. Jeg har en stadig snor, selvom jeg går og fælder træer. Der er fandme ikke nogen, som kommer og siger, at jeg ikke kan komme igen mere, mand. Må jeg sætte, hvor det var jo, you fucker, you fucker, you fucker, you fucker. Det er min kaldeko, den vil jo gerne, jo ikke. Så skal vi skal sgu totalt meget ud og finde nogle får. Ja, kan du for helvede. Skal vi finde nogle får, og så tager vi den på snor, altså. Hvad skal jeg lige efter det? Der er nogle får i hården, jeg husker. Nå, okay, kom igen. Har der nu får, er det? Kan man binde sådan en vildtjer fast på en snor, og så tage dem med hjem? Ja, det er sådan en snakker. Det var sjovt. Snakke.
Altså, hvad er det der, den der blå bar der? Hvad er det egentlig? Det er heste, hvor meget hopper, det er sådan en hoppe-charge. Lad os se, om jeg får det. Og så det jo, tager mig over. Hvordan fanden kom du det op, Birk? Kan man have flere på snor på en gang? Nej. Okay. Man kan kravle op her. Kom så lige for. Så det er jo fordi, at muldyr, de er jo kendt i Guinness verdensrekordbog som meget gode klatrere. Hvordan kom du op ved træfarmen? Bare her. Nå, jeg gik hele vejen ud nu. Prøv at se sådan en. Ja, du tager sprinter for det her, altså. Skal bare gå ud igennem her? Kan I se, hvordan det ser ud? Kom on, Jack, lad os ride en tur. Ingen, der vil bare ride med, altså. Ride rundt forud. Der kommer bare. Fuck yeah, bitch! Åh, væk nu med det der. Hvad laver I? I rider bare rundt. Jamen, jeg skal også med. Jeg skal bare lige have form med noget. Benny! Dodge! Dodge! Hva? Vi tog et bakke efter Benji. Vi kan, hey, kan man så fange en køer, mens man rider rundt? Med Lasse? Det ved jeg ikke, men nu har jeg i hvert fald for her. Bjerg, skal vi prøve at se, om vi kan finde en anden slime eller anden? Er der ikke? Det var fedt at få en slime i snor. Må se. Sådan der. Ej, der får det her. Åh, chicken! Åh, oh, yes, Minecraft has been a whole game, altså. Okay. Take it! Så kører vi. Nej, det gør den. Den er knækket. Vil du have en snor, Bjerg? Jeg har en snor lige her. Jeg skal ud af dem. Ui, så kører vi. Ej, jeg er fat i en. Du er fat i min. Godt så. Godt så. Ja, oh yes. Tak for turen. Hvor er I henne? Jeg har Birk med i snor. Du har Birk med i snor. Så skal Birk næsten bare have mig. Jeg tager lige dig, ikke? Hvad så hvis jeg kan... Kan jeg ikke løfte? Jo, det slår sgu. Nej, det kan den ikke. Slap sgu fri, man. Nej, den knækkede. Nu. Det er fat i Benji. Okay. Skal vi bare stoppe nu? What? Hvad nu, hvis jeg også har fat i Birch? Har fat i jer begge to? Yes, man. Come on, man. Yeah. Ja, godt, drenge. Ej, har du været i os begge to? Aner det ikke hacks? Jeg prøver at flygte. Det går ikke. Nej, du knak. Du knak, BX. Fordi det er meget stærkt. Nu har vi begge to fat i hinanden. Nej, nu er... Nu er det totalt meget fat i dig, BX. Åh, den er stærk, den her, mand. Det er bare sådan, don't give a fuck, altså. Nå, du rev løs, eller? Grizzly! Jeg hopper totalt på træet her. Hvor ser jeg, mand? Fuck yeah, don't give a shit. Det majestætiske Benny One står på... Okay, man kan så ikke kigge sådan. Nej, det er de forne, vi skal have, jo. Nå, jeg har flere for, ja. Tag også en gris med. Hvor fanden? Ding, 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 ding. Skal jeg have grisen med, siger du? Nå, skal vi... Skal vi... Jamen, det er skidt. Vi skal bare tilbage. Fuck, det er shit, altså. Det er fucking ideal, man. Jeg elsker mig. It's a whole new game, Benji. Juhu! Husk at fodre hestene med et eller andet, altså. Jeg kan godt, man så kan skifte. Ej, prøv at gå over til jer svær. Jeg har stadig grisen efter jer. Det er okay. Både, du kan både være i angreb og rende rundt med en... Være i angreb? What? Du kan være i angreb. Jo. Nu er snoren knak lige her. Jamen, det er fordi, at de var for hurtige. Nå, nu knak min sgu også. Gør så, Grissi. Kom så, Grissi. Nå ja, du har to med nu, Gex. Det er fordi, jeg hakser. Totalt hakser, altså. Åh! Jeg kan lige gøre klar til, at der kan sidde nogle flere ting dyr på. Ja, skal lige have fat i nogle fence posts. Jeg har nogle her. Jeg sætter dem op på væggen her. Du skal sgu da ikke gøre det derinde! Her! Ja, der kan du også sætte dem ind. Ja, spænd. Lige sætte nogle her på væggen. Do it! Do it, fucker. Gris! Grisse! Gris. Kom med din dorte hest, derinde. Og snore alle vejene.
Yes. Ja, altså bungee jump kører, jeg bare snor ud over det hele. Yes, control. Ja, men skal vi have nogle visdomsord, eller hvad? Allerede? Nej. Hvad hedder det? Er der ikke en eller anden sådan en slags sticky piston? Visdomsord er der en slags sticky piston? Hej.